plads alle sammen. Dennis og Paul fra Prince CK jo. Sammen med Kenny bag kameraet. I dag, der fandt vi på den chance, at vi skulle begge to finde noget. Vi gerne ville drikke, så jeg valgte 2 liter yoghurt, og Paul valgte 1,7 liter æblemus. Ja. Challengen er, at den der bliver først færdig, vinder. Hvad skal taberen gøre? Kan vi ikke få noget nu? Tag en skefuld marmor. Taberen skal tage en skefuld marmor. Og hvis ikke ved, hvad marmor er, så kan det klikke ud i stedet her. Vi skal finde ud af det. Ja, og husk at følge vores Facebook-profil og vores Twitter. Like, subscribe, kommenter, hvad skal det være? Put your waist. Put your waist. Så kom du. Ja, når du griner, bro, jo tættere du bliver på. Kom du til. Jeg ved, at du er griner, mand. Vent op, mand. Grim af. Bare bange for at tabe mig. Smag? Har du smag? Nej. Holy fucking shit, mand. Hold smag. Hold din kæft! Er du sjov? Prøv at selv at mærke, altså. Kom nu, Pau, hurtigt. Hold kæft, Kelly. Det er fint nok, Pau, den er tom. Nej. Jeg er tom. Motherfucker! Gør som jeg sagde til dig, Pau. Bare hæld det i munden, Pau. Hej, kiwi. Men den er ikke åben. Ondt i maven. Fuck! Thanks. Jeg kan ikke drikke det. Men jeg er gået. Siger du det? Jeg kan ikke bøves mig, fordi kommer der æblemus op, mand. Jeg vil ikke tabe. Og vi har en sikker vinder. Pau, vinder det. Tak fordi I så med alle sammen. Så det her, det er tabt. Power event. Yep. Undefeated champ. Yep. Jeg skal spise en skefuld mange. Og igen, hvis I vil vide, hvad mamma er der, og se vores challenge, Pauls challenge med mamma, så kan I klikke ind på her. Jeg tror, det er der, der. Okay? Okay. Gik. Shit. Der er en luftboble. Dennis, tænk på det, som om det er karamel. Værsgo. Du spiser den med mamma. Eat it, boy. Eat it. Jeg griner, hvis du brækker dig, okay? Jeg flækker og griner. Eat it. Eat it. Lækker gærkstrakt. Holy shit, man. Eat it.
Det smager af bouillon, Channing. Ja. Eat it. Eat it! Dennis! Hold kæft. Han er en bitch! Jeg har spist en kæmpe skifuld, mand. Han er en bitch, eat it! Okay. Stille og roligt. Lidt ad gangen, lidt ad gangen. Bare lidt ad gangen, bare lidt ad gangen. Prøv at sige den der, Pau. Hvad siger du hovedet, mand? Eat it! Din tænder er helt sort. Nej, han kan gå ind og børste en tænder bagefter. Jeg har også tænkt mig på. Er den godt med noget Marmite? Prøv lige at se det, mand. Kom til at spise det nu. Altså, det hele. Emil, kom nu. Kæft, det er en held, mand. Holy motherfucking shit. Altså, virkelig. Prøv lige at se, mand. Jeg skal se andre folk lide. Tag nu bare i munden, mand. Få den overstået, Bare det mand. hele, mand. Kom, Dennis. Spis nu af det hele. Få det overstået, mand. Du smager. Nej, tak. Dennis, pas på, at du ikke træder i den der Marmite-klub der. Sådan der, det sidste, Dennis, det kan du godt. Så en stor dreng. Men mand, er du ikke Dennis fra Pranksters.dk? Hey, seriøst, ikke? Ja. Det er da som om, at jeg så spiser kilo bouillon, Channing, mand. Ja, lige præcis. Jeg forstår ikke virkelig ikke, folk kan gøre det her, mand. De hedder det jo ikke sådan for det. Smager godt. Det er saltet. Er det saltet, bro? Du skal i hvert fald ikke have mere salt i dag. Kom nu, det sidste, bro. Skeen skal være helt sølv, når du er færdig. Glem det. Der er simpelthen i skeen. Dennis. Så det er outroen. Det er så det her. Jeg tabte. Jeg spiste en skefuld Marmite. Laver du fucking hvad, Kenny? Nu vil jeg gå ind og kaste op. Se!